Mine damer og herrer, velkommen til Kendis TV-quizzen Shooting Star. I aften er gæsterne på hold A. Kaja Bryl. Marinela Malisic. Og deres kaptajn Michael Wulff. Og på hold B. Kenneth Carlsen. DJ Kjeld Tolstrup. Og deres kaptajn er som sædvanlig Maria Montel. Aftens værter er Frank Vam og Kasper Christensen. Velkommen til vores show. Velkommen til Stjerneflow. Alle er spændte. Også kendte. Velkommen til vores Shooting Star. Velkommen til Shooting Star, som er en... Ja, yeah. Velkommen til Shooting Stars, hvor stjerner, der er rædselsslagende for at blive glemt, dyster på paratviden. Vi skal nu have præsenteret holdene, og ved siden af mig sidder min kollega Kasper Christensen. Hej. Og på hold A har vi holdkaptajn Michael Wulff. Og Michael, hvordan går det med dig? Det går faktisk rigtig, rigtig spændende. Ja. Det gør det, jeg lever et virkelig spændende liv. Altså, der er ikke sket noget særligt i lang, lang tid. Altså, småting, altså jeg... Jeg har været ude at shoppe lidt. Jeg var inde i en tøjbutik for at købe en bluse. Og så kom eksperten over til mig, at det viste, at han var dværg. Og det var sådan en akavet. Jeg vidste ikke, hvad jeg kunne snakke med ham. Og heldigvis fik jeg øje på et skilt, hvor der stod, spørg efter andre størrelser. Ja. Velkommen til Michael Wulff på hold B, som er placeret i denne side. Der har vi Maria Montel som holdkaptajn. Velkommen til. Tak for det. Maria, hvad synes du er det farligste dyr i verden? Det er da en... bjørn. Okay. Well. Og som gæst på hold A har vi Robinson-deltageren Marinela Malisic. Ja. Og Marinela, jeg har ladet mig fortælle, at hvis du havde vundet de 2 millioner kroner i Robinson, så havde du købt denne rosenkålstøvle for alle pengene. Og så har vi også på hold B, det derovre. Hej, hej. Kenneth Carlsen. Velkommen til. For 10 år siden, der besluttede du jo kun at spille med en tennisketcher lavet af kokpasta. Hvordan har de ligesom influeret på dit spil? Jamen, det er jo ikke blevet så godt, at den kogte pasta. Jo, så... Nå. Nå, okay. Cool nok. Så har vi heroppe på flanken helt ud, der har vi Danmarks og måske verdens bedste DJ, nemlig Kjeld Tostrup. Velkommen til. Hvad rykker lige øjeblikket på DJ-scenen? Hvis man skal tro på opfordringerne, noget man kan danse til, noget med nogle bedre rytmer, og noget som ikke er ligesom det, du har spillet hele aften, og spiller du kun den slags. Ja, vi kan lige prøve at høre, hvad der rykker i øjeblikket, så vi gør det. Skal vi det? Jo. Og som sidste gæst på hold A har vi pragtfulde Kaja Bryl. Hej så. Hej. Prøv at se her. Det er sådan en gammel fra 2. verdenskrig. Sådan en masse flyvemaskine fra USA. Kan du lide sådan noget? Det er meget fedt, ikke? Rigtig fedt. Selv lavede den. Har du? Ja, tager mange timer. Ja, det er lige lidt på den. Nå, okay. Så, tænk på, måske om du havde lyst til at komme op til mig en dag, og så kan vi... Og så skal vi have styr på pointene. Christoffer! Hey, Christoffer! Hvor du kan være
Velkommen til, Christoffer. Tak for det. Hvad er du i dag? Ja, jeg blev en meget venlig portør. Ja. Nå, for søren. Hvad laver sådan en? Jeg kilder patienterne. Nå. Så det er også straffen til taberne, så kommer jeg med en patient og kilder dem. Og det gør nas. Nu skal vi til aftenens første gætterier. Vi skal til den første kategori, som hedder sandt eller falsk. Altså, sandt eller falsk. Og vi skal starte over hos Kaja. Kaja, ja. Skal jeg trykke på den så? Nej, det er ikke nødvendigt. Det er kun dig, der må svare. Okay. Men hvis du har lyst til at trykke på den, så trykker du bare løs. For hyggens skyld. Ellers så glemmer jeg den. Det gør du. Kaja, når man fylder en bordtennisbold op med helium, så vil den flyve. Sandt eller falsk? Sandt. Det er det nemlig, Kaja! Og vi kan faktisk lige vise det en gang, hvis jeg lige fylder helium i den hernede. Sådan der, og så gemmer jeg den lige under det her tørklæde, så den ikke flyver bort der. Øj! Se! Se, hvordan den letter op. Utrolig. Næsten ikke til at styre. Ej! Ja, godt. Kenny Carlsen, velkommen til. Hvad fanden du har taget på? Hold da kæft, det er du sindssyg. Jeg kunne ikke gænde dig. Din store, tykke bolle. Hold da op. Nå, Kenneth, gammel dreng. Er det sandt eller falsk, at det er ulovligt at være fuld i Skotland, hvis man ejer en ko? Falsk. Nej, det er sandt. Det må man ikke. Det er godt at vide. Så ved du det. Det er godt at vide. Ja. Marinella, er det sandt eller falsk, at Jyske Lov fastslår, at en person ikke skal betale regningen på en kro, hvis personen overhovedet ikke er blevet mæt? Falsk. Nej, det er sandt. Det er det altså, Marinella. Det er sandt. Ja. Maria Martell. Ja. Din dejlige due. Sandt eller falsk? Det korrekte navn for valisisk kanin er valisisk kanin. Det er sandt. Ja, det er nemlig sandt. Hvad skulle det ellers være? Godt! Jamen. Skal jeg tage den næste også? Ja, jeg gør det. Kalle Tolstrup? Ja. Er det sandt eller falsk, at du her i landet kan idømmes en bøde på 20 kroner, hvis du ikke anmelder, at en person er død? Ej, det er løgn. Nej, det er sandt. Det skal man gøre. Det skal du altså sige, Kjeld. Du skal sige, hvis du, der er en, der er død, så skal du altså sige det. Ja. Godt. Michael Wulff, en østers kan se gennem sin skal. Ja, det tror jeg godt, den kan. Alle de østers, jeg har talt med, kan. Nej, nej. Det kan de ikke. Okay. Selvfølgelig kan de ikke det. Nej. De er løgnere. Nej. Nej. Godt. Det var slut på sandt eller falsk runden, og nu skal vi faktisk have nogle point hos prisdommer. Og her skal I få de første utrolig bøjelige og uldne point til hold B, som har modtaget et point. Og hold A har hele et point. Og så er der moderne jazz. Så er vi kommet til kliprunden. Og hold af. Ja. Vær venlig at kigge. Døden er noget lort, men jeg elsker tøj i sort. Hvad gør vi nu? Hvad fanden sku? Hvad det er, herre Krøjsfeldt? Hvordan går det skriverierne? Ja, der er sgu nogle meget gode brokker imellem. Altså sange, ikke morbrokker. Men helt seriøst, har vi snart sange nok til en ny LP, eller? Jeg ved det faktisk ikke. Prøv at lytte med. Nej, lige nu er jeg faktisk ikke tid. Jeg skal over til Palle Mikkelborg. Vi skal godt jamme. Så jeg bliver lidt smut for... Ja, jeg skal også nå at stryge en skjorte inden. Hey, skal jeg ikke stryge den skjorte for dig? Gider du det? Ja. Det bliver super, så kan jeg nå at tage et bad først. Ja. Fedt. Her. Og du ved godt, hvad man gør, ikke? Ja. Altså, fordi strygerne bliver
Det bliver rigtig varmt kreuzfeldt, ikke? Ja, selvfølgelig. Fint. Jo, jo, men det er meget varmt. Kan du bare i bad? Okay, så bare pas på, så går jeg i bad, ikke? Ja, ja. Den er færdig, når du kommer tilbage. Kreuzfeldt, hvor fanden, du ved sgu da strygejernet er varmt. Jeg ved ikke. Ja, det var endnu en hyggelig dag hjemme hos Rusted og Kreuzfeldt. Spørgsmålet er, hvad er en standard ledningslængde for et strygejern? Okay. Ja. 3 meter. Ja. Nej, nu er jeg på hold B lidt nu, men, men jeg synes, der skal der gå et lille point for initiativet. Kom herover. Sådan. 3 meter. Hvad siger Klaus Tolstrup på at holde af? 3 meter. Kom så over igen. Det er faktisk 2,5 meter. Jep, sådan. Men der er en lille tilføjelse eller mere. Så det er faktisk rigtigt. Så det er faktisk rigtigt. Så 1 point til at holde af. Det er super godt. Jep, bare kunne det blive her. Og så tror jeg... Men jeg tror, Kjell, at I behøver det over på et andet hold, for nu skal vi til det i år. Nej, nej. Vi skal til hold B, der skal have klip, og det kommer her. Hvem er for tungen på glæft? Hvem fanden har skrevet Ulysses? Helt ærligt, du lyttede svare nu. Kom med alt nu. Svar på fanden. Har det jo lige godt sat. Vi vil gerne hjælpe vores norske akademikere med at komme op af vandet, så hvad svarer I? Ja. Hvad du? Nej, jeg ved det. Hvem skrev Ulysses? Ulysses? Homer. Er det budet, der er jeres bud? Ja, ja. Lad os prøve at se det rigtige svar. Så! Nu spørger du. James Joyce. Det er rigtigt, ja. Det er rigtigt, ja. Det er James Joyce. Det er rigtigt, ja. James Joyce. Sådan en ankus. Ja, for fanden, what? Ja, det var altså James Joyce, og Ulysses er jo efter sigende verdens sværeste bog at læse. Ah, det er dog intet sammenlignet med denne bog. Den er svær. Det er fuldstændig umuligt at komme i gang med den. Fuldstændig umuligt. Men ikke har nøglen. Man kan ikke læse det, Lort. Den og så Kenneth Carlsens rapportblade, det er fuldstændig umuligt. Man kan ikke besidde det fra hinanden. Ja. Oh, det var slut på det, vi kalder for kliprunden. Men hvad er pointene, Christoffer? Hold B har 1 point. Men hold A har brændt sig op med 2 point. Kenneth Carlsen, er det rigtigt, at du kan smashe en, altså med samme kraft, som en fuldblods araberhængs kan sparke? Det tror jeg sgu ikke. Hej. Er det rigtigt, når du knaller, så er det med samme kraft, som en fuldblods araberhængs kan eller måske en fuldblods hoppe. Kan hoppe. Maria, er det rigtigt, at når du boller, så er det med samme hest som en fuld araber? Ja. Og så skal vi helt op på knapperne, og min kollega Kasper Christensen hey. Vil nu lave en dejlig parodi. Men I skal gætte, hvem det er. Don't take my sister! Der er et bud derfra. Bruce Lee. Det er meget tæt på. Kom med et andet bud. Ja. Jackie Chan. Er det rigtigt svar? Ja. Og så er vi min kollega Frank Vam. Hej hej. King Kong er fuldstændig korrekt. Og det var det. Nu skal alle I deltagere lave en dejlig parodi. Og vi finder ud af, hvem der skal lave parodien ved at sætte lyskejlen i gang med dette rim.
En sommer i Tyrol, ej, ej. Jeg skal da love for, at det skal blive dejligt med en gajol. Okay. Michael Wolf? Ja, jeg skal nok lave en god parodi. Mama always told me, life is like a boxer. Det er altså herovre. Ja. Du tager den. Det er Forrest Gump. Nej, eller det, det er det faktisk ikke. Tom Hanks. Ja, yeah, siger... det er Forrest Gump. Okay. Nå, står det dog. Ja, det er ret nok, Maria. Det er Forrest Gump. Sådan er, ja. Sådan er det også med livet, ikke? Kan du sende et lille luftkys til Maria? Sådan, de gamle libertiner. Åh, oh, la la. Gammel skovsnak. Rigtig svaret var det i hvert fald. Og vi skal til at have en deltager mere til at lave en skægparodi. Og til at finde den deltager, der skal være det magiske lys til at lege med os. En opslagstavle hos en lille dreng fortæller mig, at min sædstreng er lam. Okay, jeg må tælle. Trutti frutti ice cream. Trutti. Michael Wolf. Det er Chico Marx i Marx Brothers. Det er rigtigt. Ja. Og sådan. Meget flot. Det er jo for derfor en film også. Det er At the Races. At the Races. Utrolig præcist. Nu har vi fået dejlig, nogle pragtfulde parodier. Nu skal I lytte til en rigtig, rigtig dejlig sang i Gustav Winkler-versionen, som min medvært Kasper Christensen vil synge for jer nu. Og I skal gætte, hvilken sang det er. It's raining men. Yeah, hallelujah. Nu skal, vi nu skal I fortælle os, hvem der bliver fanget i forlygten. Hvem var det? Ja, hvem var det, der blev kørt ned herovre? Det gjorde Karen Bliksen. Karen Bliksen er fuldstændig korrekt! Ja, Karen Bliksen, der blev kørt ned på en highway i USA. Hun var ude og gå og lede efter information, og bang, sagde det så, så blev hun. Ja, men det var alt, hvad vi havde i den her runde, så Christoffer, lad os få pointene. Nu har jeg flået noget hud af Dan Marstrand. Og her kan I se, at hold A har 6 point. Men... kan I kende ham? Jarl Friis Mikkelsen. Her skal I bare se. Hold B har 7 point. Ja. Vi sidder her og pjatter. Vi sidder og griner. Nogen dummer sig. Nogen fjoller. Men der findes nogen, der faktisk har meget, meget store og tunge problemer. Nemlig stenen i Vita i Sten med problem. Don't cry for me, Argentina. The truth is I never left you. All through my wild days, my mad existence, I kept my promise. Don't keep your distance. Frank! Yeah! Okay. Her ser I stenen nogle problemer, jeg kan lige læse de forskellige problemer op, som er på stenen. De er kvinde, tæppe, mor, ketchup, babes og uden forpakning. Det er meget sjovt, du siger tæppe. Ja. Der har jeg nemlig en lille luren drejer til jer. Det var den om tæppebankeren, som holdt sig på måtten. Til og videre. Og når man svarer rigtigt på et spørgsmål, så vil man høre denne her lyd. Ove! Men skulle man gå ind og svare forkert, så kommer der denne her lyd. Erano! Præcis. Og den første, der får lov til at vælge en kategori på stenen, det er sgu dig, Kjell. Hvad vælger du? Jeg tager ketchup. Du tager ketchup, og det var godt, du gjorde det, fordi det spørgsmål har jeg lige her. Nævn 5 ingredienser i tomatketchup.
Salt, peber, vand, tomat, E486. Vi mangler en. Jeg synes, du mangler en ting. En meget vigtig ting. Du har da smagt det. Ja, det kunne jeg da så. Du sagde tomat, salt og peber. Vand. Ej, der er da ikke vand i. En lille smule er der sgu. Okay, der er lidt vand i. Der er lidt vand i. Der mangler stadig. Okay, hvad? Ja. Æble. Nej. Så er det fandme ikke fejl. Har I læbler? Nej. Hælder du æble på dine pølser? Nej, nu bliver det ulækkert. Det er pisse ærgerligt. Det er pisse ærgerligt. Du var super godt med indtil nu, og så dør du fuldstændig på et lille ord. Jeg er sikker på, at jeg spiser noget ketchup med æble. Det er vi alle sammen ret sikre på, du har, men det er ikke det, der er i. Og hvad fik du? Jeg har også lige været i Thailand, måske er det derfor. Det var nok der, ikke? Ja. Nem og nar er du også. Hele det der nede. Ja. Thailands ketchup med hjem med æble. Nå, det rigtige er eddike, krydderier, tomater, sukker og salt. Sukker? Ja, det er rigtigt. Sukker og æble, det er næsten det samme. Ja, det er næsten det samme. Det er super. Kaja, hvad vælger du? Kvinde! Kaja, så må jeg bede dig om at følge med ud på gulvet en lille tur. Ja. Kaja, overskriften er kvinde, men opgaven hedder kvinde, hent din kop. Her skal du se. Her er en kop, som jeg nu vil sætte heromme bagpå ved dig. Ja. På den nederste del af din ryg. Ja. Den allernederste del. Skal du ved, så hvad jeg mener. Længe lidt lort i den? Nej, slet ikke. Det skal jeg ikke. Det skal du slet ikke. Nå. Men du skal nu. Her ligger jeg et spejl, og i gamle dage var noget af knibøvelser. Du skal nu skrive hen over spejlet og se, hvad det er, der er tatoveret altså, i bunden af din kop. Hvad står der i koppen? Du går bare i gang. Du kan godt komme lidt længere ned. Du er ikke teenager længere, Kaja. Du er mod en kvinde. 10 sekunder. Jeg kan ikke se det. Forryk dig lidt. Forryk lidt rundt. Længere ned. Længere ned, Kaja. Du gør det godt, Kaja. Må man godt røre ved den? Ja, man må røre ved den. Man må altid røre ved koppen. Ja, meget færdig koppen. Hvad står der? Voksen ven, står der nemlig. Ja. Det er så dejligt at have. Ja, en ven, der det er det. Flot med det. Sød lille tatovering. Ja, skal jeg lade den hænge? Det må du se. Det må du gerne. Det er godt. Hej, Kaja. Nå, ja, men så tror jeg, vi skal have pointene. Og det betyder, at vi skal over til Christoffer. Og lige nu kan I se, at hold B er oppe på 8 point. Og skal I se, at hold A har bragt sig op i noget af. Sådan. De får også 8 point af stilling. 8-8! Hey, du må ikke spise et æble så hurtigt. Nu kan vi så afgøre quizzen. Og vi der står lige blevet nødt til at afgøre det med det, vi kalder for en lynkineser. Og en lynkineser, der ved vi ikke, hvor lang tid vi har, men vi ved, at det hele er overstået, når vi hører denne her lyd. Kan du så slippe mig, din frække birk? Ja. Nu skal I op på knapperne. Det er knap for satan. Nu går det stærkt. Hvem spiller den mandlige hovedrolle i tv-serien Baywatch? Michael Wolff. Det gør David Hasselhoff. Er det rigtigt svar? Godt. Hvem lagde den amerikanske stemme til Woody i tegnefilmen Toy Story? Det gjorde Tom Hanks. Det er fuldstændig korrekt. Ja, hvor meget er en billion? Hvad siger du? Hvor meget er en billion? Det er nok. Er det rigtigt svar? Ikke hvis man har brug for to. Cabaret betyder som vi kendt sangkro, men betyder det også pålægsfad? Yes, sir. Det gør det. Det er rigtigt. Findes øen, jeg er en ø. Jeg er en ø, ja. Det er rigtigt. Det er rigtigt svaret. Det er rigtigt. Jeg lægger lidt lang sang på, for at gøre det spændende. Ja, det kan jeg godt mærke. I'm an island. Kan du så slippe mig, din frække birk? Nå! Det betyder runden over. Der er ikke mere at gøre. Nu bliver det spændende, fordi nu er det helt afgjort her. Og vi skal faktisk have fundet ud af, hvem der har vundet. Så hvad er pointene, Christoffer? Nummer 2 i aftenens dyst var hold A med 11 point, og vinderne er hold B! Hold B har vundet, men det betyder ikke, at hold A skal gå tomhændet herfra. Vi har en lille gave til jer, som er et konkylieanlæg, eller
kongkyldige rack. Og så kan I alle sammen på samme tid lytte til den dejlige brusen, der er inde i kongkyljen. Ja, det der, det er så ikke hævet, der bruser, men desværre nede for Øbro svømmehal, I kan høre. Sådan. Ingen løben. Alle med gule bånd skal op af vandet. Men når man har så stor en taber, så har man også en fræk vinder. Og det blev hold B med Maria Montel i spidsen. Tillykke med det. Tak for det. I har allerede vundet penge. Det har vi. Der er masser af penge, og der er endnu flere, hvor de kommer fra. Mm. Hvis I tager udfordringen, jo. Og gør I det? Det gør vi. Hvem af jer skal tage udfordringen? Ja, det skal nok være en sportsmand, tror jeg. Okay, Kjeld. Jeg tror faktisk, det Hvem bliver det? Det bliver Kenneth. Sådan. Sådan, Kenneth. Vi kan fortælle Kenneth, at det hele udspiller sig på et lille støberi i økonomiske vanskeligheder. Og vi vil gerne have, at du går ud på gulvet. Kenneth, forløbig har du og dit hold vundet 130 kroner. Men det er slet ikke stoppet endnu. Du har nu mulighed for at vinde. Nu. Nej, du kan ikke stoppe nu. Det er for sent. Du fanger bordet. Du har mulighed for at vinde hele 65 danske kroner ekstra til dit hold. 65 danske kroner. Jamen, så går jeg igennem ildervand. Når man tænker på, hvad I spiller om ude i verden, det. Så er det ikke dårligt. Nej, det er det ikke. Kenneth, du er på et stålstøberi. Det er ved at lukke. Det er sidste dag. Men endnu værre er det, at dine kollegaer har støbt dig ind i dette rør. Kenneth, vil du være venlig at kravle ind i røret? Hvordan gør man det? Det har en ende, og det du kravler bare ind i det. Armene der ned langs siden. Sådan. Ja, i hold. Det er godt, Kenneth. Velkommen til, Kenneth. Hej, Kenneth. Jeg er glad for, at jeg er med her. Kenneth, det her det er jo mere seriøst, end du umiddelbart ser ud til. Det kan jeg ikke forestille mig. Det er nemlig således, at du er den eneste tilbage på fabrikken, bortset fra Richard Devine. Han kan hjælpe ud af røret, men før han gider det, så skal han have dejlig konfekt. Det du ser her er konfektmarken, eller Fields of Dreams. Det du så skal, det er at tage så mange af de dejlige slikting ind i munden. Og så bliver du kørt over til Richard Devine. Og så forsøge at ligesom dryppe med munden slik ned i... Ja, hans creme brûlée lommer på begge sider af ham. Der er 5 kroner for creme brûlée lommerne, der er 50 kroner for selve navlen, og så er der 10 kroner bare for at få slikket til at hænge fast på maven. Værsgo og fyld munden. Har du fået det ind, du skal have, Kenneth? Du kan klare det, Kenneth. I ved, du kan. Så er vi ved at være der. Sådan, Kenneth. Det er en af dine helt store udfordringer. Nej. Sådan! En af en. 5 kroner. 10 kroner. Fem bitte lommen. Ja! Nej! Det er 50 kroner! Det er vanvittigt! Det er vanvittigt! Nej! Nej! Det er fantastisk! Du har klaret den, Kenneth! Du har vundet, Kenneth! Du har tjent 75 kroner, det er nok til at Richard Devine vil hjælpe ud af røret! Det er det fantastisk, Kenneth! Og det var alt, der blev valgt at bringe i shooting start for i aften! Se med igen næste gang, vi spiller! Thank you.